Vi skal også have uddelt årets nål. Uh-huh. Og de nominerede i den her kategori har været Justin Bieber, Britney Spears, Chris Brown, som jo virkelig har kvaret sig tit og ofte, Miley Cyrus og Snoop Lion Dog Tiger Something. Han burde bare få årets nål for at blive med at skifte navn, altså. Det kunne man argumentere for. Ja. Men det er faktisk sådan, at ligesom hver tredje har stemt på One Direction til årets kys, så er det næsten hver tredje, der har stemt årets største taber ind her. Mm. Og det Jeppe her, på en måde lidt, der kommer til at være en storm efter det, jeg kommer til at sige nu. Fordi nu er der nogen, der bliver rigtig, rigtig ked af det. Oh, nej. Men det er altså jer, kære voodoo-seere, der har stemt. Det er ikke mig. Det er heller ikke mig. Det er jer, der har bestemt, at årets nål går til Justin Bieber. Grundene er mange. Justin, han har i løbet af året her, 2013, flere gange været sådan på kant med loven. Og det er selvfølgelig det, der gør udfaldet. Senest så har han været en tur i Brasilien, hvor han... Den var ikke helt god. Nej, det var ikke helt god. Og han har også han har tegnet nogle lidt halvgrimme malerier rundt omkring på nogle mure, der er lidt tvivl om det var helt i orden. Han har drukket noget hostesaft, der ikke var helt sådan lovligt, og måske har han også fyret op for noget. Og han har haft sådan lidt vildt år. Det må man sige. Og det er altså ikke noget, voodoo-seerne de er specielt begejstret for. Ja, vi har jo også givet ham nålen et par gange, kan man sige. Så det kan være, at de har lugtet lunden en lille smule, ikke? Så årets nål, Bieber, den går til dig.